Nu må vi se, om vi finder nogle spidsnøgen her i dag. Jeg spiser dem, fordi at det giver mig nogle gode oplevelser. Og det giver mig... hvis jeg tager det ud i naturen, så giver det mig en kærlighed til naturen. Og en glæde. Sådan en barnlig glæde. Man bliver... Man kan opleve, at man kan løbe og lege igen. Efterår er lige med svampejagt. I hvert fald ifølge Fanny, der et par gange om måneden spiser psykedeliske svampe, som vokser overalt i Danmark. Jeg synes, der er en charme i at gå ud og finde en vild svamp, som du selv har kommet op på det sted, som man finder den. Så skal vi faktisk ind her omkring og ind under et hegn. Psykedeliske svampe fungerer som et rusmiddel, der i et såkaldt trip giver hallucinationer, og under påvirkningen oplever mange, at bevidstheden udvider sig. Ved at tage sådan et trip, så kan man ligesom få renset ud og ligesom få mærket efter, er der nogle steder, hvor jeg blokerer i min krop? Er der nogle steder, hvor er der nogle følelser, der ligger og gør ondt, som jeg ikke vil se på? Fordi jeg har taget det mange gange, så har jeg efterhånden fået den erfaring, at hvis jeg kan mærke, at der er et eller andet sted, der gør ondt, så går jeg ind i det med min opmærksomhed, i stedet for at søge væk fra det, og finde ud af, hvad handler det her om. Og på den måde, så kan jeg sådan ligesom få det fordøjet. Og det gør, at jeg efter et trip føler mig mere glad, mere nutter flow i energien igen. Selvom det er svampenes højsæson, ser det ikke ud til, at Fanny har held med at finde nogen i dag, som hun ellers havde regnet med. Det kan godt være sådan i starten, hvis marken ikke rigtig er kommet i gang endnu. Og her der var det lidt et sats, fordi at har jeg så tørt, og vi mangler noget regn. Hvis vi fik sådan en 3 dages silregn, så ville det hjælpe på det. Kom så, syler. Må bare være en af her. Nu har jeg gået rundt i lang tid og endelig fundet et lille, ikke særlig stort eksemplar. Man kan se her, den er meget, meget lille. Den har den her karakteristiske spidse hat. Her står en flot samling spidsnøgenhat her. De her, den der, det er ikke en spidsnøgenhat, men måske lige... Her har vi et andet fint eksemplar. Sådan flot broget i både den cremefarve og den mørkere farve. En lille en. Og har en lang stilk. Og her står der en til. På trods af, at de psykedeliske svampe er ulovlige, mener Fanny, at de har nogle egenskaber, der vil kunne gavne samfundet. Jeg synes, det er dumt, at det er ulovligt at spise spidsnøgenhat. Jeg synes, at det ville blive et helt andet samfund, hvis vi havde mulighed for at spise den her svamp og få nogle selvindsigter og mærke os selv, smelte lidt ned, mærke, hvad er der inde i os, i stedet for bare at stresse derudad og arbejde. Det kunne give nogle gode følelsesudrensninger i hele samfundet, hvis det gøres på en ordentlig måde. Nå, nu kan jeg ikke finde flere, så det var dagens høst. Så nu vil jeg pakke dem ned og tage dem hjem og tørre dem.